Ja, hej YouTube. Vi skal i gang med en mere runde blokfight, så jeg ser det til, når vi starter igen. Ses. Og så er vi tilbage. Nu kan jeg lige forklare, hvad det går ud på. Man får sådan, altså I kan godt se det blok der. Altså, så får man lige pludselig sådan en blok i hånden. Så den blok man får, den skal man stille sig hen på. Og alle de andre, det bliver fjernet. Så hvis man ikke når det, så dør man. Og det kan man faktisk se, når vi kommer ind i gamen. 10 sekunder. Nogle homos. Rolex. Hvad får jeg? Wait. Og der var der en død. Så du kan se det. Altså, det skal blive fjernet. Ja, altså, du sætter din blok, hvis du er nervøs. Altså, bare sæt din blok for at se, om det er rigtigt. Så kan du bedre se, om det er white. Så er jeg ikke lige frem, vi vinder. Ha! Der var en, der døde. Der var også en her, der døde. Hvad vil der ned? Nej! Vi ses i næste game. Så er vi tilbage i det nye game. Blokfight 19. Så se, om vi kan få en lidt bedre rak. Lol. Ha! Så er det død. Er den tilbage? Ja. Jeg nåede det lige. Hvad? Det var det. Nå, ses YouTube. Vi ses i næste. Og tilbage igen i næste game. Med 9 sekunder tilbage, så begynder vi. Og man kan også få sådan, der går musik, men det kan jeg nok ikke. Jeg ved ikke, hvad man gør. Det skal lige få finde ud af. Og ja, det er den her orange. Der var net 3, der døde. Nej, hvad sker der? Så sprinter jeg ikke. Det er nu en dårlig runde, så... Altså tilbage i den anden runde, den var godt nok ikke særlig god. Jeg er ikke heller ikke særlig god til at spille, men... Jeg skal gøre mit bedste. Hvad er vi bedre? Ikke? Nu går vi i gang. Nej, hvad sker der? Fucker den altid. Jeg hader det, synes jeg. Ja, oh my god, man. Jeg er så dårlig. Nå, jeg skal til